fordi så fodrer han dem med en mus indimellem. Ja. Ui. Jeg skal sige, han er nødt til at holde fast i den der. Den her bagved ham, den er da også lige lidt travlt med at komme væk. Lui scappa subito. Non c'è mica voglia di scappare. Der er da nok at se til. No Tocca. no problem. I have a friend with once at home. No problem. Ho un amico che ce l'ha a casa. Tocca.